Godmorgen, venner. I dag skal jeg møde sent, så jeg tænkte, at jeg lige så godt kunne lave mig en lille follow me around video. Fordi i dag er nok en af de få dage, hvor jeg måske er frisk nok til at kunne gøre det så tidligere om morgenen. Så ja. Og vi skal faktisk til at gå ud af døren lige om 2 sekunder, så vi ses. But these thoughts won't let you go. They keep running back to you. Chasing ghosts. Chasing ghosts. Chasing ghosts. I just want, Chasing ghosts. just want, Chasing ghosts. just want. Chasing. Det var nok ikke meget filmet i dag. Nu er jeg på vej hjem endelig. Og der skete ingenting i skolen. Godt. Men vi ses igen derhjemme. Vel. Okay, nu er jeg hjemme, og jeg er helt frossen. Så jeg kan lige sidde og slappe af i sådan cirka 5 minutter. Så skal jeg rydde op, og så skal jeg lave opgave. Som om jeg ikke gider. Hvide vinkel gør bare ikke noget godt for folk med runde rødder. Og se, hvor rodet det hele er. Nå, okay. Men jeg rydder lige op. Start away.